Velkommen til. Jeg sidder sammen med Crazy Lane TV, og vi skal til at smage på 5 forskellige øl, vi har med hver. Yep. Det er sådan en glutenfri bandit. Okay. Jeg har aldrig smagt den her før. Den så meget sjov ud nede på hylden. Den prøver vi at smage på. Ja. Yes. Om jeg sagde ølsmagning, det var måske ikke. Så er den der. Ja, yeah. Så er du klar. Skål. Det er faktisk ikke så dårligt. Nej, det er faktisk ikke. Jeg tænker faktisk, at den var rigtig god til en gang krimen eller sådan noget. Ja, den er sådan lidt, den er sådan lidt sød og sådan. Det er faktisk meget god. Den kunne man godt. Den kunne man godt. Den kunne man godt. Den er faktisk... sådan en... sådan en grillfest med Galaxy eller heller. Ja. Ja, det er da, vi synes, hvis vi skal det næste gang, så ser vi sådan en der, vi skal tage. Den er god. Humlum. Yes. Jeg faldt, jeg ville jo have tabt nogen med fra Tyskland af, fordi der er mange, der, mange forskellige der nede i Flækgaard, sådan noget, der jeg godt kan lide. Ja. Men det kom jeg ikke, så jeg var nede i en butik på vej ned og herop til dig. Så faldt jeg over den her fra, jeg tror det var fra Hancock, var det ikke? Jo, det er det. Det skulle bare være en mørk øl, men jeg har lige smagt den før, så den tænker jeg, den prøver jeg ikke. Ja, den er godt nok mørk. Hold da op. Jeg har også nogle mørk dernede, og det er spændende at se, om der er forskel på det. Skål igen. Skål. Der kom lige for meget skum med der. Han er også meget tyk. Som... Ja, det er måske ikke lige min favorit, det her. Men jeg synes, den har sådan en sød eftersmag. Det har den også meget, meget mere end den anden der. Mm. Oh. Den var bare helt nu, hvis jeg kan lide det. Nej, det var ikke. Jeg fik det galt hals. Er det måske ikke lige min favorit, det her? Altså, den kunne jeg godt, den her. Den kunne du det? Ja, det kunne jeg godt. Jeg kan godt lide det der søde... Jamen normalt kan jeg også, vi er mest til mørk øl, men... Ja. Ah. Jeg foretrækker sådan noget mørk noget i forhold til sådan noget, Carlsberg og Tuborg. Det synes jeg, det har sådan en basisk eftersmag på alting. Nej, jeg bruger mig godt nok heller ikke om Carlsberg. Det skal lige siges, at jeg har 4. Jeg havde 4 øl. Nå. Men, Nå, ja. Yes, yes. Min tur. Ja. Øl på psykiatrik, det hele er. Ja, det er ordentligt hjemme. Det er en Limfjordsporter, øls gentleman i 30 år. Nå. Den er på, hvad er den på? 7,9%. Yeah. Okay. Så den er så. Og endnu, den er tyk. Endnu tykkere. Vi tager din bundsmag, fordi så kan jeg gemme resten til mig selv. Det ligner jo cola. Ja, det er vanvittigt. Jeg har smagt den før, det er bare lige sådan. Nu prøver vi lige det. Den lukker bare. Skål. Ja, den er god. Jeg har sådan lidt en lidt lakridssmag, ikke? Mm. Ja, det kan jeg godt lide, den her. Ja. Det er faktisk ikke tosset. Det er altså ikke. Ja, den er faktisk, den kan jeg godt lide. Mhm. Ja, den var faktisk rigtig god. Jeg tænker, at vi går lige over til noget, jeg ved ikke, om man skal kalde det noget af det mest klassiske. En Royal Export. Ja. Det er faktisk en af mine foretrukne øl. Jeg kunne desværre ikke finde den min yndlingsøl, det var nemlig sådan en majsbier. Ja. Sådan en hvedeøl, men den kunne jeg overhovedet ikke finde nogen af. Men i hvert fald så er det her noget af også det, jeg lige strikker, hvis det er det her. Ja. Altså øl, ikke generelt. Ja, det er sgu en god. Det er lidt blandet med chatten fra de andre. Det går nok, ikke? Okay, det var måske lige kommet ud. Ja. 5,4. Ja. Jo, 5,4 jo. Der blev det ølnummer. Ja, det er nummer 4. Nummer 4. Så smager sådan en jo bare indtil dag. Nej, det var man får sådan en i munden her, og man får de der kraftige nogen der. Hvor vil jeg sgu da spille?
Ja, det var da helt vildt. Den blinder fuldstændig i forhold til de andre der. Ja, det gør den faktisk. Den normalt så har den jo faktisk en sådan en ret stærk smag, men ja. Når man lige har drukket dem der, så er det... Det er ligesom, ha, stik tungen ud af vinduet. Ja. Mm. Jeg kan godt mærke, at jeg skulle måske have spist noget mere. Jeg fik lige, da vi kom hjem fra byen, der fik jeg lige to stykker rugbrød. Jeg tænkte, nu skal jeg drikke de her stærke nogen her. Ja. Det er måske lige en god lige bare lige at have lidt spund. Nej, jeg skal faktisk ikke rigtig spise noget i dag, det var måske dumt. Er det min tur nu? Ja, det er din tur. Jamen, lad os se, hvad vi har. Jeg har sådan en her bandit, som jeg heller ikke selv har fået. Det ligner næsten ikke. Fået før. Det er jo faktisk... det er jo nok lidt en nisseøl. Den hedder Nikolaus fra Thisted Bryghus. Og den er på 8,2%. Jeg glemte så lige at kigge efter. Ja, jeg kan bare tænke, at kæreste er sådan helt... Jeg tænkte, shit. det er så spændende ud, så dem napper vi, det er fint. Og så videre. Men lad os smage en lille snak til dem. Det er en ordentlig flaske, må man sige. Jeg tror, man skal tage en aften fri, så man skal drikke sådan en. Ja, det tror jeg også. Og den er oppe med. Chef, jeg kommer sgu ikke i morgen. Ej, den er ikke lige så mørk som den der... Nej, det er den ikke. Men, jeg kan godt se, at du er så mørk ud af det. Ja, jeg elsker de her. Ja, det der. Den lugter sjovt. Ja, sådan en jule... Shit! Den... Uha! Den er stærk i smagen. Den har virkelig godt nok noget... Jeg vil ikke sige, den er dårlig, men... Altså den... Man skal nok, jeg tænker, man skal man nok... Man smage alkohol, det kan man altså. Ja, det kan man virkelig. Man skal nok spise noget rødt kød, eller noget til sådan en valita, tror jeg. Ja. Altså det er ikke fordi, du smager dårligt, men det var bare ikke lige det, jeg regnede. Man kan godt smage alkohol. Ja, det kan man godt. Ja, den skulle lige nippes til. Godt, vi tog mere i glas her lige bare. Ja, det tror jeg. Så var den i hvert fald hård at komme igennem. Wow. Og alligevel sådan meget tyk, sådan kraftig. Hold da op. Den kunne smages. Vi gemmer resten til senere. Den anden dag. Nå. Hvad har du så at vide på? Jamen, den har jeg heller aldrig smagt før. Det var også en, jeg fandt. Det, jeg tror, var det ikke over Hancock, tror jeg? Nej, det var det måske ikke. Men det var det fordi, at jeg synes, det var interessant, fordi der stod Oktoberfest. Og det er jo det der ølfest, der de har. Klassisk. Er det ikke Oktoberfest, der det, de har i Tyskland? Jo, jo. En kasper, jo. Ja. Oktoberfest med lederhosen og det hele. Yes. Nej, det kom bare. Ja. Og der står lys allé med... Der står lederhosen, lederhosen og hornmusik. Lærerbukser og hornmusik. Yes. Ja, det var sjovt med ham svenskeren i chatten sidst vi var live. Ja. Ja, det lød næsten som sønderjysk, når han skrev det. Var det ikke noget? Det var jo nordmand. Ja. Men den dialekt, han skrev det på. Ja, det er lige som han så udtalte det. Ja. Det var sjovt. Ja, det var det. Det er sådan næsten en vejspire, eller hvad? Ja, det er det faktisk. Er det bedre øl, det her? Rykket og tappet på Viborg Bryghus. Jeg kan ikke se nogen steder, om det er hvedøl, men det ligner altså hvedøl. Det ligner godt nok hvedøl. Ja, det tror jeg også, det er. Det ligner sådan en rejsbier. Yes. Godt skum. Den er altså for, at man kan ikke engang se igennem den. Nej, det kan man ikke. Det er lidt krumse. Ja. Er man skum? Ja, skum. Yes. Ja, det er en hvedøl. Ja, absolut. Helt sikkert. Absolut. Absolut. Den er ikke dårlig. Jeg kan den smager okay. Det er, der er nogle vejspiger, som bare ikke tiltaler mig. Det er virkelig. Har du set vejspiger og Royal, de har lavet en øl sammen? Nej. Jeg købte, det var ret dumt, jeg købte 3 kasser af den, uden at vide, om jeg kunne lide den. Og jeg kunne ikke lide den. Nej. Det var overhovedet ikke nogen god kombi. Jeg er meget af min yndlingsøl, og Royal kan jeg også rigtig godt lide, ja. Selvfølgelig. Ja. Men lige, det skulle de ikke kombinere. Det var ikke lige sagen. Er den okay?
Det kan godt være, at vi skulle måske have startet med et lys. Det kunne godt være, at vi er godt nok krast i der. Ja, det har de godt. Den samme. Den er ikke alt. Hvor meget var den på, den her? Nå, det fik jeg faktisk ikke. Jeg er sådan lidt skuffet, hvis jeg sagde, den var god, og ikke alkoholfri. Jeg tænkte faktisk på at købe en alkoholfri, bare for at se. Ja. Okay, det kan jeg ikke se. Jo, nej. Der, 4,8 kun faktisk. Nå. Det er faktisk ikke mere end helt almindelig, også mindre end den der Royal Export. Nej, den der har så krasst lidt. Altså, ja. Altså i hvert fald det er sådan en standard øl. Men så kan vi komme til min, den sidste. Ja. Og det er jo det er et mærke, som jeg rigtig godt kan lide. Tada! Jacobsen. Og Jacobsen? Yes. Og det her det er faktisk en, jeg fandt den faktisk lige i dag ved et tilfælde. Det er en raw cacao ale, simpelthen. Cacao? Cacao ale, ja. Og den er på 7,5%. Damn. Så det er godt, du ikke skal køre hjemme. Ja, det er godt, jeg har min kæreste med. Ja, præcis. Men lad os åbne den videre under og se, hvad det smager af. Det er lidt spændt på kakao. Ja, jeg er også meget spændt på det her. Jeg har fået chokoladeøl før. Chokoladeøl? Hvor vi var på ølsmagning med mit arbejde. Nå. Det var ret interessant. Den er faktisk flot i farven. Virkelig. Men skål. Det er ikke fordi, den smager meget kakao. Jeg tror, det er svært at smage, fordi at vi lige har fået den anden der. Ja, det kan jeg sagtens tænke. Den er ikke tosset. Ja, det er den ikke. Jeg synes, udpræget kakao er lige været sådan. Jeg kan i hvert fald ikke smage rigtig smagende kakao, synes jeg. Kan du? Fået det andet der. Ja, nu har vi været igennem en par stykker. Som udligner lidt... Men heller ikke, fordi den lugter af det. Nej, jeg havde egentlig også forventet, at der var mørkere. Der to flasker, når det sådan var en kakao ale lige frem. Så troede jeg, at der var mørkere i farven. Ja, det er sådan lidt blanding mellem mørk og lys. Ja. Bum. Men det var min den sidste. Ja, hvad har du så i gemmerne? Den her i går. Første gang jeg smagte den, det er en høgerbejer fra Hancock. Det første gang jeg smagte den, der brugte jeg mig faktisk ikke rigtig om den nok, fordi at jeg brugte så mest til de der øl over grænsen. Ja. Faktisk havde den ikke så ringe endda. Nej. Det var, da jeg var til Skive Festival, det var min kusines datter, kærestes kammerat, der introducerede mig for den, og de drikker den alle sammen i Skive, den her. Ja, okay. Og det var også de fadøl, der blev... Jeg skulle også... Jeg sidder lige sammen, og det er lidt skum, der ja. Men der introducerede de, det er åbenbart, de drikker i Skive, der. Ja, der hvor jeg kommer fra, der er det jo slåsbajer. En skibebajer? Ja, det er en skibebajer, der. Og den er faktisk simpelthen god, men nu er jeg spændt på at se, nu har vi smagt nogle forskellige mennesker. Ja, det er det. Se, hvordan det bliver. Den er meget lys. Det er den. Den er helt gennemsigtig. Ja, næsten. Jeg er næsten bange for, at den ikke rigtig smager noget, fordi vi har kommet igennem alle de andre. Sådan fesen. Der er i hvert fald skum på toppen. Der. Ja, ja. Skål du? Ja, skål. Nå ja, det er også ved at fortælle. Det er også det til Skive Festival, de serverer i fadøl, det her. Ja, ja, nå, okay. Det dufter meget af pilsen her i hvert fald. Det gør den. Det er også en... der er i hvert fald meget almindelig pils over orden, men den er ikke sådan ringe. Men den er faktisk meget vandet efter, man har drukket det. Jeg vil ikke sige, at den smager dårligt. Det gør den ikke. Men det var ikke en, jeg ville foretrække. Sådan. Nej, det er, jeg tror også mere, det er sådan en festivalspejl. Ja, det tror jeg også, ja. Ikke, men sådan, altså det er en festivalsbajer, det, ja. Det vil jeg sige. Den er god som fadøl, ja, ja. Men sådan... Den er godt smag. Ja. Ja. Nej, så heller den mørke. Jeg er ikke voldsomt vild med den, det må jeg indrømme. Det er ikke. Smagen er ikke dårlig, eller sådan besk, men der mangler lige et eller andet. Hvis det får sådan, at man skal ned og høre musik eller sådan noget, så er det fint nok. Ja. Bare hælder noget i skærmen, kan man sige. Ja, hvis det bare får at blive fuld, ja, så er det jo fint nok. Ja. Så er det bare derude af. Ja. Ja. Den er meget skummet. Ja, det er den. Det er den virkelig.
Nå, du er ikke færdig nu. Nej, men skal jeg drikke ud? Vi drikker ud. Skål. Og nu kommer vi til hjemstammen, eller hvad man skal kalde det, hvor jeg kommer fra. Ja. Og det gode old slot. Yes. Det synes jeg, det må jeg nødt til at tage med, fordi det vi drikker nede med mig, det er jo hovedsageligt slotspilsner. Ja. Eller slots classic. Ja. Nej, ikke pilsner, det er den der grønne, der, den gider man ikke. Det skal være de sorte her. Okay. Faktisk så har jeg fået at vide, selvom den er meget lys, ikke, og den her, ja. Så skulle den, så jeg fik det videre af min far fra, mener jeg, det var. Okay. At det skulle faktisk være, vi tager den som en mørk øl, den her. Hvorfor, det ved jeg ikke, den er ikke særlig mørk, men jeg tror, det er noget med smagen at gøre. Det kan være. Jeg mener, det var min far, for at se det. Jeg kan ikke huske det. Jeg kan i hvert fald huske, det var hjemme med ham. Okay. Ej, undskyld. Ej, seriøst. Jamen, så går det, når man smager på det. Ja. Skum i munden. Ja, der var du lige på hjemme med hende. Ja, der er jeg på hjemme med hende. Åh, ja. Jamen, det er det, men det er jo det, men jeg har, hvad skal man sige. Men nok det er de bare, jeg har fået flest af i mit liv. Ja. Det er så også klassisk. Ja, det smager godt. Den er en god øl. Så er der Lord Mike, han kalder det for en bistandsbajer. Det er en bistandsbajer? Ja. Og nu skal jeg jo huske, at jeg skal jo op på 600 subs før Lord Mike. Yes. Jeg tør ikke sige noget. Det klipper du bare fra, fordi jeg har. Ja, det kan man godt drikke et stykke af. Ja, det kan man. Det kan man. De er ikke helt ringe. Der er mange, der sådan, jeg ved hvorfor, der er åbenbart ikke rigtig sådan, bryder sig om sådan en slags classic. Jeg tror også, okay. Det er fordi, at det i hvert fald nede i Sønderjylland, der er det jo det, du får mest af. Og så er det nok folk, de måske også bliver trætte af det i længden. Ja. Til gengæld, der er intet i vejen med det, når det er, at det skal hældes i hovedet. Fordi da jeg var til Skive Festival, så kan jeg sagtens se alle fortorvet, sådan i Kændårdskanten, sådan noget der. De har været nede over grænsen og handlet. Ja. Det er tydeligt at se. Det er slots. Det er det. Der er også mange, der kører ned og køber dem. Ja. Og så sælger de dem for en 10'er dyre op et landet. Da jeg boede i Nordjylland, der solgte de dem for sådan en 10-20 kroner dyre, end hvis du handlede dem nede i grænsen. Hvad koster sådan en nede ved grænsen? 130 for 3 kasser. Du må kaste et lige andet. Ja. Kan du nul? Det er... Hold da kæft, nå. Ja. Okay. Men nu kom vi da igennem dem alle. Vi kom i bunden. Min 4 og din 5. Ja. Det var det. De var gode. Et bredt spektrum af mørk og lys og ja. Forskellige smage og blive mærkelige i hovedet. Så jeg kan godt mærke, at jeg har fået de der stærke nogen der. Det kan jeg godt mærke. Ja, jeg skulle godt mærke, at jeg skulle spise noget mere. Ja. Holy shit. Nu kommer isbilen. Ja, det gør den. Nå. Ja. I hvert fald, det var det. Det var faktisk fedt, inden vi sådan møder virkeligheden. Ja, i lige måde. Er fuldt af. Hvis I ikke kender Crazy Dane i forvejen, det håber jeg, I gør. Ellers så skal I gå ind og sådan gå ind og tjekke hans kanal, og i hvert fald, hvis der er I kan lide det, så i hvert fald smider med top. Og I vil kunne finde ham i autoen, så kan I klikke ind på en ikon der. Så vil jeg i hvert fald sige tak, fordi I har set med på den her video her. Så er der ikke så meget andet at sige. Tak, fordi I så med. Det kun var 4-5 stykker. Det ved man godt mærke. Hold da kæft.